Jeg forstår ikke døden. Det har jeg sådan set aldrig gjort. Hvem bestemmer det hele? Er det Gud? Er det hele bare op til skæbnen? Er det værre, hvis det hele er tilfældigt? Jeg har altid været god med ord. Men alligevel er den her følelse så ubeskrivelig. Du er væk. Det har jeg indset nu. Men jeg kan ikke give slip på dig. Jeg vil ikke give slip på fortiden. Du mister en del af dig selv. Og den person, der har lært dig, hvem du er. Den, der har bragt dig ind i verden. Den person, du skal se op til. Og den person, der skal stå ved din side. Som lige pludselig er væk. Jeg bruger efterhånden mange af mine dage alene. Jeg tror ikke, jeg har noget imod stilheden. For det meste, altså. Det hele er bare for meget. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke. Jeg savner dig, mor. Jeg bliver nødt til at se dig. Nu forstår jeg døden. Døden er ikke skræmmende. Døden er rolig. Den gør ikke ondt. Man siger altid, at døden er det modsatte af livet. Og uden døden har livet ikke sin egen værdi.